Efter sandblæsningen, så skal vi jo have klistermærkerne af igen. Så vender jeg det på hovedet. Tørrer det lige af fri for støv. Og så skal vi have bagsiden på. Sætter du bagsiden på, eller lader du kunden gøre det selv? Det har jeg faktisk gjort. Ja. Hvor det er noget med, at det skal gøres rigtigt. Så jeg tager lige og vipper den her fri. Så lægger jeg det på. Så tager jeg vores spartel her. Og foliet er sådan en lille smule større. Det skal være lidt større. Altså på sådan så kører man den lidt skævt på. Voilà. Super flot og ingen luftbobler. Nej, det sidder nemlig rigtig pænt. Så tager jeg her. Skærer den fri. Det sidste med her. Laver du hullerne i også, eller gør? Ja, det gør jeg. Ja. Så trykker jeg lige her. Når man har gjort det nogle gange, så er det altså ikke noget problem. Så skærer du lige ned, sætter spidsen ned. Og skærer hullet fri. Sådan. Og skalpellerne har vi jo i forvejen. Så. Ja. Så har jeg som regel en sådan rigtig stanley-kniv. Man kan lige tage den her. Lige at skære den sidste kant af. For så at den får den sidste finish, og for at der ikke ligesom er luft, så den kan løsne sig. Så skal man den helt tæt ind til. Det er lidt nemmere med en lidt større stanley-kniv. Man kan også gå begge veje. Sådan. Se, der fik jeg den helt ren og pæn i kanten. Hvor den var lidt flosset før. Så.